Så, det er min første YouTube. They shall regret this day. Prøve. Jeg er jo fuldstændig ny på det her. Jeg synes bare, at det er fedt, du gider dig YouTube. Og så, du vil jo gerne optage CSGO, og det er perfekt jo, for der er mange, der ser CSGO. Så du optager lige nu, eller hvad? Fuck, der var mange. Det allerfedeste, det er, at hvis du skaffer en nøgle, så kan du filme, at du åbnede en case, og så hvis du fik en kniv, kan du bare filme den til YouTube. Fuck, det var være mange, mand, der vil have set en video der. Altså, når jeg dør, eller hvad? Nej, hvis du fik en kniv, så du fik en kniv, prøv at tænke på, hvor mange der har set, man, og blive misundelig. Holy shit. Det var fandme fedt. Let's go, my friend. Så, YouTube. Alle så fedt. Det er... Decoy! Fordi jeg snakker jo nogle gange. Jeg snakker ikke med dig. Ja, de kan bare høre mig, hvis det er. Kan de? Ja, de kan sagtens høre mig. Oh shit, man. I am throwing smoke. Yes, jeg er lige næsten kommet ind, og så er jeg ret mange af dem. Der var nogen derude. Jeg er lige ved at lave nogle... Jeg kan slukke om lidt, man. Jeg er ved at lave noget. Mor, jeg skal lige der til. Der er lånt GG. Ja, når jeg er færdig med det her, mand. Det har jeg sagt. 500.